Here we go then, the fifth and final episode of the Elite Danish Frogman Corps. You can check out the original video in the description. Head over to their channel, please. They put out great content. Like, share and subscribe to all their content and their channel. And as always, comment below with what your thoughts are and what you want to see next. And if you could like, share and subscribe to Combat Ready HQ, I'd seriously appreciate that too. Let's go. Ganske få danskere kan bryste sig med titlen frømand. Optagelseskravene til frømandskorpset er benhårde. Ideen i det er at lave nogle af de bedste specielle operationsstyrkesoldater, der findes. 90% er det af psyken, og 10% er det fysisk. Igennem et helt år har DR fået lov til at følge en række elever i deres kamp for at klare sig igennem den ekstremt krævende uddannelse. Det hårdeste, jeg nogensinde har prøvet. Der skal gøre dem til nogle af Danmarks bedst trænede soldater. Kom op! Kom nu afsted! Det handler om en eneste ting, og det er vilje. Og til frømænd, som bliver indsat i specialoperationer over hele verden. Jeg har været i situationer, hvor det har været tæt på. Men lige bag mig, der sidder der 8-10 kollegaer, og jeg ved fandme, at kommer man galt afsted, så dækker de ens røv. DR har også fået adgang til at følge livet som frømand bag porten i Kongsøre. Generelt så ved man ikke, hvad det er, vi laver. Et liv, der handler om et broderskab. Man er super afhængig af hinanden. En familie, der er svær at komme med i, og nem at falde fra. Men de få, der har viljen til at klare sig igennem, vil for altid være frøer. Klokken er 6 om morgenen. Frømandskorpsets elever er godt i gang med 3. døgn på den foreløbige mest ekstreme del på elevuddannelsen, kaldet Hell Week. 16 elever startede på elevuddannelsen, og 9 stod tilbage, da Hell Week-ugen blev sat i gang. Kom nu i gang, Hansen! 2! Hell Week er jo der, hvor vi ser de færdigheder, de har lært de første uger. Tror det er for sjovt, vi er her? Der bliver de presset fysisk, de bliver presset mentalt, og de bliver presset i en ramme af total kaos for dem selv. I løbet af de første 2 døgn skulle de hver især vise, om de kunne tage lederskab. Hvorfor tror de har den der i nu? Jeg skal rette mig op og tage mig sammen og give nogle bedre kommandoer. Og at de under alle opgaver og komplicerede briefinger kunne bakke hinanden op. Værst af alt, så det er eddermame skuffende at se, at de ikke bidrager hver enkelt mand. De skulle også vise, at de havde 100% styr på alle procedurer, deres grej og materiel. Så de kan fandme ting med, de ikke overhovedet har brug for. Især eleven Traf kom til kort flere gange. De tegner kraftedeme, men der ikke ruten i på deres kort, mand. Nu er spørgsmålet så, hvor meget energi der er tilbage efter 2 ekstreme døgn næsten uden søvn. Jeg vil sige, der var tidspunkter i Hell Week, hvor jeg synes, jeg var ret presset. Men jeg synes ikke, jeg var helt ude på kanten. Fordi man var i gang hele tiden. Så det lyder fuldstændig vanvittigt, at man er på mandag til fredag. Really been struggling. Og kun får de der få timer søvn. Og med alle de fysiske belastninger, der er derinde. Men man er på hele tiden, så kroppen den kører bare på et eller andet stof, som bliver fremkaldt meget sjældent i hvert fald. Der er ikke nogen pauser i krig, hvis man skal overføre det til det at være frømand. Der er ikke nogen, der... Man kan ikke bare sige, time out, nu holder vi lige en pause, fordi jeg skulle ondt i armen eller ondt i psyken. That's very true, and this is why soldiers do get put under extreme pressure, sleep deprivation, and very tired, because a lot of time you're going to do operations at night, and like you said, there's no breaks in war. If you're in a contact for hours, 12, 14, 15, 16, 17, 18 hours, if not longer, you've just got to keep going. Maybe take a quick rest, let someone jump in, but majority of the time you can't. If you're on patrol, you've just got to keep going. You've got timings to make. So prepare in training, so war is a little bit easier. Det er stadig den store drøm, jeg er i gang med. Det er der ingen tvivl om. Jeg tror bare, det er min stadighed egentlig, som jeg bruger som værktøj. At det er bare det her, jeg skal. Og jeg vil ikke være tilfreds med andet. Det er virkelig hårdt, og man skal også minde sig selv om det, at det er det, der er drømmen. For
Der kan godt være nogle skidte dage, hvor det ser meget sort ud. I har haft 3 kvarter til at blive klar, og så bliver de klar 1 minut over, i stedet for at være klar 5 minutter før. Er der nogen herinde, der mener, at det er en god start? Nej. Træf? Nej. Hvorfor i helvede kommer de så løbende 1 minut for sent? Og så He's really struggling. Og være rosinen i pølseenden. Endnu en gang. Er det en god start, Træf? Nej, det er det ikke. Er det ladt op, Træf? Eller? Er det ladt mentalt op, Træf? Er de ladt mentalt op? Er I magasinet deres på? Der er ikke, nej. Mine generelle problemer lige fra starten af, det var simpelthen at vende mig til hele den militære verden. Og det er alt fra at gå i takt, samle våben, skyde, orienteringslære. Det hele, det var jo nyt. Så på den måde, så havde jeg mine udfordringer. This is why a lot of the time having civilians come straight into this sort of well just doesn't work, because it's too big a steep learning curve. You need to understand the basics first. And like I said, I've always said this, special forces are just great at doing the basics. Right? They do the basics really, really well. And if you don't understand the basics, how are you meant to do the harder tasks, even when it comes down to delivering orders, because you've never even been given orders, really. You haven't had that time over the years to build up that sort of muscle memory in everything that you do. I actually had a comment on a previous video. Apparently they've scrapped allowing civilians coming in straight from the street because it just didn't work. It's good that they tried, but it just doesn't work. You need at least a minimum 2 years to build up that knowledge and that confidence. Vi skal vel også have vores lønningsnet ned i. Det skal vi. Det er blevet aften på Hell Week ugens 3. dag, og eleverne er i gang med at pakke alt det materiel og grej, de skal bruge på nattens kommende udfordring. Og som så mange gange før, er de alle blevet briefet op på, hvad de skal medbringe, og hvor afgørende det er, at de har fået tanket helt op med mad, vand og ammunition. Hopefully they've learned from the previous mistakes. Mange tror de, der er i det magasin? Det ved jeg ikke. Don't know how many rounds in a magazine. Is that trap again? Jeg ved fandme ikke, hvad jeg skal sige næsten. He's gonna be gone. Altså, det er jo helt vanvittigt, det her. Det er fuldstændig vanvittigt. Er de fuldstændig blæst inde i deres uge? Har de overhovedet noget tankevirksomhed derinde? Hvad fanden har de lige fået at vide? Jeg ved ikke, hvor mange gange. Hvad har de lige fået at vide derinde? Jeg ved ikke, hvor mange gange. Svar mig. Ja, vi skal helt fylde magasinet. Har de spist? Har de spist her i dag? Halløj. Har de sovet? Nej. Har de slet ikke sovet noget som helst? Nej. De skal ikke stå og lyve mig lige op i hovedet, fordi så får det alvorlige konsekvenser. Det kan jeg love dem for. Meget begrænset. De har sovet. Jeg har ikke spurgt, hvor meget. Jeg har spurgt, har de sovet, eller har de ikke sovet? Halløj. Så de har sovet, og de har spist. Halløj. Men de har ikke ladt deres fucking magasin. Det, der er påsat, inden de går ind til opgave. Svar mig! Nej. De vil bare ikke det her. You can see in his face, I think he's lost it, but he don't want to give up. He just don't want to be that guy that says I quit. This is very important, right? You need to understand how many rounds are in your magazine. So that's from loading it to even when you're firing. So straight away you want to load a full magazine. And then when you go out on operations, exercise, whatever, every time you're firing, you're counting your rounds so you know how much is left in your magazine. So you know when a stoppage is coming, you know when that contact stops and you move forward, you still know how many rounds are left in your magazine. So if you're down to 1 or 2, maybe 3 or 4, if you're going to step off again, you can refit a fresh magazine so you're ready for the next contact. 25. Hvor mange skal der være i et magasin? 30. Nej, den 29. 29. Så det ikke jammer. Så de har 4 for net. Så tager de, går ind og finder dem noget, som de synes opvejer de 4, de mangler. Afsted. Er de fuldstændig blæst væk i hovedet. Synes de, at det opvejer, at de kan finde på at tage ind i et operativt område
med et halvt fyldt magasin næsten. Skal jeg gå ud og finde noget til dem, som de kan tage med? Skal jeg det træf? Nej. Så har de en chance til 10 sekunder. Årsagen til, at vi bruger konsekvenspædagogik, er jo, at alle handlinger har en konsekvens. Og her, der nøjes vi ikke med at tale om dem. Der udfører vi dem. Og når de bliver færdige engang, så er konsekvensen jo død eller ødelæggelse for dem selv eller patruljen. Men i starten er det meget mindre skala, vi kører på. I love how these guys do things, okay? Highly professional, and everything has a consequence. Every time you mess up, they do something so you remember why you messed up and why you shouldn't do it again. Du skulle da ikke ud og sejle med alt det lort der. Smid det bag dem. Hvile til dem. Kom i gang. Helt op. Oh my god, look at that. Pak deres rygsæk, inklusive den der. Mener de ikke, det opvejer er det her? Eller er det for lille? Jeg synes, den er meget passende. Er det en reminder til dem? Det er det i hvert fald. Oh my god, he's got to get that in there. One, he's got to try and fit it in, and two, it's going to be extremely heavy. Eleverne bliver nu kørt tilbage til Frømandskorpsets base i Kongsøre. Her skal de gøre deres gummibåde klar til den næste opgave. He's got that and a log. Yeah, he's still got the log. Eleverne bliver sejlet ud på Isefjorden, hvor de bliver droppet af med deres gummibåde. Herfra skal de finde ind til et bestemt sted på kysten, gå i land, sløre og gemme deres gummibåde og materiel, hvorefter de skal indhente noget information på en bestemt location, uden at blive set af fjenden eller civile. Det bliver en lang nat, hvor eleverne maks får sovet mellem en halv til en hel time, inden de igen står klar til nye prøvelser. Dagligdagen som frømand. Den er jo stabil i og med, at du ved, at du har et arbejde, ikke? Men derudover så er den til tider turbulent. Yeah, you pretty much get no life as a special operation. Your life is the danner job. ramme om frøernes dagligdag. En dagligdag, som gør, at de hele tiden skal være klar til at blive indsat på skarpe missioner, både i Danmark og i verdens brandpunkter. Da det er svært at forudse, hvilke situationer frøerne vil møde, træner de hele tiden deres færdigheder og opbygger deres viden i forhold til de mange forskellige situationer, de kan komme ud for. En del af dagligdagen går også med forberedelser til øvelser, og de operative frøer er i gang med at planlægge den kommende øvelse, som skal foregå i Nordsøen. Nu skal vi jo i gang med rigtig mandarbejde lige om et øjeblik. Til dem, der ikke lige har set det før, så det her, det er Mærsk boreplatformen, den her del her, og det her, og den hedder Mærsk Resolve. Den her ude, den hedder Hejre, og det er Dong, der ejer den. Jeg hedder PJ, og jeg kommer oprindeligt fra Vestjylland. Jeg var cirka 10 år i patruljerne, hvor de sidste 6, der var jeg patruljefører. Og efter Afghanistan i 2012, så søgte jeg om stillingen som dykkermester. Og så har jeg været dykkermester lige siden. Nede ved vandoverfladen, der er der mulighed for sikringsfolkene at komme lidt op og komme ud af vandet. Det er pissegodt derude. Det bliver super godt. Vi har det der som vores legeplads. Der er ikke nogen, der forstyrrer os derude. Vejret, det ser ud til at blive fint. Vandtemperaturen ligger omkring de 8 grader. Vi har en vanddybde på 68 meter herude. It's pretty deep and pretty cold. 400 meter i den der retning, øst-nordøst, og så derefter begynder I dyk ind til boreringen. Jeg kørte kampvogn og var reserveofficer tidligere, og havde en tur i Bosnien også. Og jeg var vant til at arbejde i de der små teams, som man nu er på de her kampvogne. Og jeg synes, det der fællesskab og det der samarbejde, der gør, hvor det jo er altafgørende, at man arbejdede godt sammen, for at det endelige produkt det blev rigtig godt. Det tiltalte mig. Er du signal?
Ja, vi starter med at rappelle folk ned nu i bådens skift. So have a look at this. How alley is this? They have got to dive in, find their way 400 meters in the water, pitch black, and then make their way onto an oil rig. Not many people get to do this in the world under these sorts of conditions with these sorts of kit. Absolute alley job and absolute nails to do, I'm guessing. Yeah, it's really tough. It's a really stressful, high pressure job, and you've got to somehow navigate yourself in water, looking like good conditions. So hopefully the sea's pretty calm, but they're quite far out ashore, aren't they? And you have to abseil down into the boat as well. Like the skills and experience you learn in these sorts of roles are just På det tidspunkt, der var der unbelievable. ligesom 2 valg. Der var jægerkorpset, og så var der frømandskorpset. Og på det tidspunkt var der mange, der yndede at søge jægerkorpset. Men jeg synes ligesom, at frømandskorpset virker lidt mere dragende. Der var den her mystik omkring frømandskorpset. Og det tror jeg egentlig, det var mystikken, der tiltrak mig i første omgang. Og så synes jeg bare, det var pivfrækt, det der med at komme fra havet af. Yeah, pretty sexy job to do. Frøerne skal hele tiden være forberedt på, at krigs- eller terrorhandlinger kan ske alle steder, også på havet. De skal nu øve sig i at komme uset op på boreplatformen. De skal dykke ind til boreriggen, klatre op fra havoverfladen, stoppe eventuelle gidseltagere og erobre helikopterdækket, så forstærkninger kan flyves ind. Indsættelse fra søsiden af Frømandskorpsets specialkompetence. Similar to the Special Boat Service of the UKSF. På boreplatformen 250 km fra den jyske vestkyst er endnu en øvelse et overstået kapitel for frømændene. De næste dage gentages øvelsen igen og igen. He looks tired, doesn't he? Don't look awake there. Eleverne har nu været i gang i mere end 70 timer i træk, og der er stadig 2 dage tilbage af Hell Week-ugen. Klokken er 5 om morgenen, og nu venter der en 35 km march med fuld oppakning og våben. Det vil sige små 30 kilo, der skal bæres hele vejen. So around 66 pounds, they're carrying 30 kilos. That's a lot of weight. Very similar to what we do in the British military. Carry that sort of weight. Obviously with your water, food and ammunition on top. If you're carrying ammunition. Højre om. March. They look here, they've literally got no sense of urgency at all. They're that tired. They've been going 70 hours straight, 30 minutes sleep here and there if they are lucky. Like, look at the way they're moving. But this is where they want to know, this is where they want to separate the best, okay? The ones that will make it. Can they at all times have that sense of urgency? Can they stay alert? Men jeg tror ikke, man kan undgå at få tanken, at det vil fandme også være dejligt. Bare stop her nu, fordi at der er ikke mange af de ting, vi laver, hvor det bare er en dans på roser, synes jeg. I don't like how they don't carry 2 hands on the weapon. Du får ikke særlig meget restitution, restitution, så der bliver hele tiden bygget oveni. På et eller andet tidspunkt, så begynder man at mærke det. Det at blive valgt til elevuddannelsen, det var en stor sejr for mig. Det var selvfølgelig målet hele tiden, men jeg var også realistisk. Jeg vidste jo, der var en masse, der ville falde fra, og man kan jo altid blive skadet eller udgå ved andre årsager. Men jeg havde bare sagt til mig selv, at jeg melder ikke fra. Keep telling yourself that. That's what it's all about. Mentally, you may think about quitting. It's nicer, could be greener on the other side, but Godt, lille pause. tell yourself not to quit. Minutter igen. Vi har en mand med dårlig mave. Vi anmoder 5 minutter mere. Hvad skal jeg gøre ved det? Skal jeg komme og trøste ham, eller hvad? Nej. Du bruger en tid, så stille de bare. Har vi seriøst kun 30 sekunder? Ah, they're running late here. Do you not want to be late? What happens on P companies? Just stop it there.
they basically on the P company, so All Arms Free Parachute Selection course, they get in, say you do a set of hill reps, come in. I remember they doing it, come into the top of the hill, 2-minute water break from when like the first guys get in. So if there's a massive trail and you're at the back of the snake and then you get in and there's only 30 seconds left, 5 seconds left and they've had a water break, you either quickly get in some water and you're going to be behind, or you quickly get in and you just got to go again. You don't get the full 2 minutes that everyone else gets. Super meget om mig selv og om andre mennesker og hvad fanden det er at indgå i sådan et fællesskab med andre kollegaer. Vi bruger sindssygt meget tid sammen. De folk, man nu er elever sammen med, så vi kender os bare hinanden på godt og ondt. Once again, I think you should have at least one hand on the weapon, if not two, at all times. But this is how they do it. Jeg fik tænkt mit liv igennem. Hvad fanden er det, man har oplevet? Hvad er det, man kan tage med fra ens tidligere, hvad kan man sige, skoletid, opdragelse, eller hvad skal man sige, ens barndom? Hvad er det, ens forældre har givet en med? Hvad er det, man skal sortere i, lægge bag sig? Det at lære at være i nuet, og det at fokusere på det, du skal lave. Så mere, at man får mere ro på i hovedet. Jeg lærte mig selv at kende. Jeg havde bildt mig selv ind, at fysisk havde jeg faktisk prøvet meget inden, både med maraton og Ironman, og selvfølgelig også en soldatertid inden jo. Men jeg blev straks klogere, vil jeg sige. Det er meget anderledes at lave noget, når du vælter ud af køjen frisk, med ben, der er relativt klar til dagens arbejde, og så kontra, når du ikke har sovet 4 dage, og skal lave det samme, mens du pisfryser for at sige livet. Så du kommer ud i nogle helt andre hjørner af psyken på manden, og det passer, selvom man tror ikke på det, når man hører optagelseskrav og forløbet, og hvor mange der ryger. Det her med, at 90% af det er psyken, og 10% er det fysiske. Og det er på det mentale plan, man virkelig flytter sig og lærer sig selv at kende. Efter 7. That's absolutely brilliant and so true. Really good comment there. There's so many people out there that could pass UKSF, P Company, Royal Marine Commando course, the Army Commando course, whatever else, other courses with different nations, Navy SEALs, Delta. If it was just all the physical assessments, the navigational assessments, and you got loads of sleep, it wasn't cold and wet all the time. Physically, there's so many people out there. All these people are doing marathons, Ironmans, all sorts. But can you do it under complete stress, without any sleep, when you're cold and wet, when you're getting shouted at? They're confusing you with different tasks, putting it in your head that you're not good enough. Can you still go on? That is the question. That is why so many people drop out. It's not that tabbing 15 kilometers with this weight is extremely hard, or running these runs are extremely hard, because there's so many people out there that can do it. I guarantee you there's loads of professionals out there that can do that. But can they do it off 1-2 hours sleep, 3 hours sleep, or can they do it straight? Can you go 3-4 days straight without any sleep, living in a field, crawling through mud, getting cold and wet, getting all the blisters, okay, people screaming at, shouting at you, telling you you're not good enough? Can you continue to go then? And the answer is no, a lot of people can't. That's what breaks you. You break mentally first before you do physically. And that's what he said, 90% mental, 10% physical. So remember that. If you're looking at doing some of this and you're hitting the fitness requirements, think about, hang on, I'm doing them at home, I'm hitting these physical requirements, but can I do it under the stress that they're going to put me under? Can I handle no sleep? Can I handle being cold and wet? Can I handle being told what to do? Can I handle being told I'm not good enough? If you can handle that, then you can pass, or at least have the confidence to pass. But we'll end it there. Absolute brilliant final episode to a great series. I'll send a part 1, part 2 next. Thanks for watching.